Her er din tapmaske i glatstrikning. Jeg bruger en hækkelnål til at samle op med. Hækkelnålen direkte ind i masken. Griber fat i den første tråd og hækler masken ud igen. Sørg for, at jeg er lige inde i masken, når jeg hækler den op. Hvis jeg kommer til at holde den sådan her, så vil den blive drejet. Så det er vigtigt, at man har nålen direkte ind i masken. Og så samler jeg så op i den rigtige rækkefølge. Så det er vigtigt lige sådan at holde det ud, så man kan se, hvad tråden man er kommet til. Og det sidste sætter jeg masken op på pinden og er klar til at strikke igen.